sker der noget? Jamen, jeg skal lige præsentere videoen. Ja. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag har jeg min mor, bedstemor og bedstefar med. Goddag. Hej, hej. Vi skal reagere på bedstemor for stød i røven. Det skal lige siges, det er mange år siden, det her det er sket, og det er ikke farligt. Det er ufarligt. Det er sådan noget, man bruger til at træne sine røvballer med, eller biceps. Det er sådan noget stød, noget man kan sætte rundt omkring. Og i den her video, der skal se min bedstemor, som får placeret den på hendes røv. Det er det, vi skal reagere på, så jeg synes egentlig bare, vi skyder videoen nu her. Og hendes smertetærskel er ikke ret høj. Hjælp! I klinikken her, så skal vi se, hvad vi kan gøre for dem, fru Nansen. Den er lidt utydelig, er den ikke? Om det er en gammel iPod, den er fin på. Nej, men nu kommer den jo fint. Der ligger du med din fine mors lige i vejret. Hold kæft, en fed røv. Den bliver lidt dasket lidt. Så fed er min røv sgu mere. Øj, mand. Den er da fin nok. Og det er mig, der tager den på, kan jeg se. I sin tid, jeg kan også godt huske det. Har du den lige nu? Dem der? Nej, jeg ved ikke lige, hvor de er. Det ville være, vi skulle prøve det igen på et tidspunkt. Ej, føjs ikke en fed røv. Hvad siger du, far? Synes du, mors røv er fed? Nej, den er vel, som den skal være. Ja, det er godt. God og ufra. Mein Gott. Au, det støder da! Ah! Hendes smertetærskel, den er altså. Det giver da stød! Ah, det passer det ikke, for det gjorde sgu ondt, det der. Ah! Du torterer mig da! Ah! Var det væk? Ah! Jamen, jeg troede, det var der, hvor Hans Peter havde trykket den hårdere. Nej, det kommer vel op? Nå, nej, han har bare klippet lidt i det. Nå, nej, det er det, hvor jeg har den. Ja. Og så vil Hans Peter redde dig, så ja. Som om. Ja, ja. Jeg ved jo godt, den kunne skrues lidt højere op. Ja. Så gør du en gas. Nu vil... ja. Prøv lige at høre, nu vil han være sød ved mig, og det er han slet ikke. Ah! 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 Få den væk! Få den væk! Vi er uvenner. Vi er pisseuvenner. Få den væk! Du er ved at tisse i bukserne derovre. Jeg står og stamper i bunden. Ja. Nej, nu har du da lige vundt. Jeg skal lige prøve et andet program. Det gør da ondt. Jamen ved du hvad, det er jo sådan, hun vil ikke kan det. Lad mig ikke gøre det. Prøv at høre min stemme. Du kan se en løgner. Det er jo sådan, hun vil ikke kan det. Mor, vær nu sød. Nej. Lad mig ikke. Er du grov, Hans Peter? Ja, lad dem være. Så. Jo, Katrine og mig, der er ved hinanden. Det var nu, kan man høre. Kan du mærke noget nu? Kan du mærke noget nu? Så kører han op. Nu? Du ser helt traumatiseret. Det gjorde forfærdelig ondt. Det gjorde ondt. Ej, jeg har altså også haft den på fuld styrke. Den gør lidt nas, men du er også lidt en pyllerøv. Nej, det synes jeg sgu ikke. Jeg var ræd for, at I havde ødelagt min røv. Det kan man jo ikke. Det ved man det ikke. Men det var sjovt. Jeg synes i hvert fald derude, I skal smide videoen i kæmpe stor like, så kan det være, at vi smider noget stød til min bedstemor engang til, så hun kan komme ind i stedet. Og min røv er altså ikke så fed mere. Den er mindst 10 kilo slankere. Ja. Eller næste gang skal vi have gang i bedstefars røvballer. Ja, så skal han have stød. Ja. Så skal vi se, hvordan du reagerer. Det reagerer overhovedet jo. Så prøver vi med bedstefars, og så skal du også prøve igen, og så skal jeg prøve. Nej, jeg skal ikke prøve mere. Vi ser, om vi får en overtale. Vi ses i min næste video. Husk at smide subscribe, hvis du vil være et ordentligt fjerkræ. Moin. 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 Moin.